Vi sejler nu, og jeg kan også bedre lige det. Hansen 6'er. Lander runder som 7'er første omgang. Så kører du lige derop.
Ja, det må det være, fordi at Steffen kommer som 4 og James 5'er. Så lad os se. Ja. Vi bliver nødt til at nok skille noget ved 10 år. Berntsen 9'er, Lander 10'er. Lady 2. Hold lige øje med molen derinde. De tre gutter, der ligger meget, meget tæt. Der er hundredvis af mennesker derinde. Felt der, det er passeret. Ja, det gør vi. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Efter ham med røde borg. Kom så.
klokken 16 til, ikke? Thank you.